Far, hvad er nordlys for noget? Okay, min søn, nu skal du høre. Polarlys sker, når solvinden er kraftigere end normalt med store elektriske udladninger, der slynger elektriske ladede partikler mod jorden. Men hvad betyder disse fine ord? Nu skal du høre. Det betyder, at solen en gang imellem skaber solpletter. Solpletter er områder på solens overflade, hvor magnetfeltet er særligt intenst. Typisk 5.000 gange kraftigere end jordens magnetfelt. Solpletterne er på størrelse med jorden, men kan variere mellem 4.000 og 50.000 km i diameter. Men det interessante sker, når de huller lukkes, for så skabes der en lille eksplosion. Nu taler vi om solen, så selvfølgelig er eksplosionen større, men du forstår min antydning, som skaber solvind. Se, solvind består af partikler, som slipper væk fra solen under en solplet. De partikler bliver nu skudt mod vores planet, og derved vores magnetfelt og atmosfære. Jamen, hvordan kan det være, at de har de farver, som de har? Jo, ser du, vi er jo vant til at se polarlys med grøn og gule farver. Men det er ikke de eneste farver, vi kan finde dem i. Vi kan finde dem i røde og violette farver. Men hvordan kan det mon være? Jo, ser du, når polarlys foregår i forskellige højder, er det mellem 80 til 500 km højde fra jordens overflade. Mellem 300 og 500 km er det den røde farve, der dominerer. Det skyldes den lave procentdel af oxygen og henfaldelsen af iltatomer, der finder sted efter de er blevet eksisteret af protoner og elektroner. Mellem 100 og 300 km finder vi den klassiske grønne og gule farve, som skyldes ioniseret kvælstof, der er blevet skabt sammen med de andre eksisterede atomer. Under 100 kan det være meget forskelligt, men mest violet. Det skyldes de helt almindelige kvælstofatomer, som findes i tropos og til og med mesosfæren. Jamen, hvad gør atomerne så? Jo, ser du. Det som atomerne basalt set gør, er at de skaber et net. Og det net skaber så de forskellige bølgelængder, når lyset rammer, så det kommer ud i de forskellige farver, vi ser. Så det er egentlig, hvad nordlys er. Et net af atomer, der skaber bølgelængder. Altså, oh my god. Så forstår jeg mig nu, børn. Altså, hallo, vågn op. Spasser, altså, jeg fatter bare ingenting. Altså, hos mange folkeslag har nordlys simpelthen skabt myter og overtro. Og for det meste har nordlys givet anledning til frygt for det overnaturlige, eller er blevet set som en varsel om ulykke eller død. Og det er altså en stor forskel på, om du har levet i det nordlige eller det sydlige egne. Altså, i de sydlige egne, for eksempel i Sydeuropa, er nordlys et totalt sjældent fænomen. Men når det endelig forekommer, er det altså som et stærkt rødfarvet stråle og buer. Og det har selvfølgelig naturligvis blevet taget som en varsel om krig og blød og brand og død, eller andre ulykker, og det har forståeligt nok vagt rigtig meget opsigt og frygt. I de nordlige egne har det altså mere været sådan noget spøgelseagtigt grønfarver, grønne lys, du ved sådan noget, ligesom smukke perler. Og i nordisk mytologi har en myte om, at jomfruer, der efter deres død danser rundt på himlen iklædt lange, flotte kjoler og rigtig dejlige, lange, flotte slør med perler på. Ja, det kan jeg godt lide. Ikke alle forestillinger om nordlys altså har været uhyggelige. Men altså, for eksempel ifølge Ottawa-indianerne i Canada, skabte deres Gud hele verden og menneskerne, og gav os ligesom den her lærdom og erfaring. Og derfor flyttede han op længere mod nord, men han lovede, at han ville komme og besøge os. Det her nordlys her var ligesom en visen på, at han var her, og det var ham, der sådan kom og beskyttede os og sådan noget. Og det var rigtig godt. Den måde, du kan skabe dit eget polarlys på, er ved at have en elpæreformet kuppel, hvor der er nogle frie elektroder. De her skal forestille partiklerne, der kommer ind i vores atmosfære. Så tænder du de 2 elektromagneter, som sidder rundt om den her pære her. Det skal ligne vores magnetfelt, som er rundt om jorden. Og det vil automatisk skabe en nord- og en sydpol. Det betyder, at elektroderne vil skabe en cirkel i hver pol, og det vil gøre,
at vi egentlig har skabt vores eget polarlys.